I løbet af dette PowerPoint vil vi gennemgå chirale stoffer. Første spejlbilledeisomeri. To molekyler er chirale, hvis de er hinandens spejlbilleder, ligesom to hænder. De har samme kogepunkt, smeltepunkt og opløselighed, og de har også samme form, men der er en form for stillingsisomeri. Det vil altid være mulighed for at danne to spejlbilleder, hvis der er asymmetrisk carbonatom. Det er et carbonatom, hvor der er bundet 4 forskellige radikaler til. Men disse radikaler sidder ikke nødvendigvis ens og kan være hinandens spejlbillede. Når man opskriver sådan en molekyle, kan man vise den rumlige opbygning ved at lave tykke streger for molekyler, der går ud fra papiret, og stiplede linjer for at vise atomet, der går bagud i forhold til papiret. Når man tegner atomerne, så de danner et kryds, kaldes det for Fischer-projektion, som set på figuren. Når man skal beskrive, hvilket spejlbillede det er, nummereres hver radikale i forhold til deres værdi. Jo højere atomnummer, jo højere værdi. De nummereres A, B, C og D efter aftagende værdi. Når man drejer molekylet rundt fra A til B til C, så betegnes molekylet R, det vil sige, at det går med uret. Hvis det går mod uret, kaldes det for S. Her ses to spejlbilleder af et asymmetrisk carbonatom. Når vi nummererer dens radikaler, vil det grønne kloratom have højst værdi, altså A, det røde oxygenatom B og det blå nitrogenatom C. Når de to molekyler så drejer rundt fra A til B til C, så vil I kunne se, at den øverste drejer mod uret og vil altså blive betegnet med S, og den nederste vil dreje med uret og betegnes med R. Chirale stoffer i naturen. Mange af de essentielle aminosyrer indeholder et asymmetrisk eller chiralt carbonatom. Ved en kemisk reaktion dannes normalt kun ét spejlbillede. Dette skyldes, at næsten alle reaktioner i naturen er enzymkatalyserede. Hvis man dog blot laver reaktionen i et laboratorium uden at påvirke den på nogen måde, vil begge spejlbilleder blive dannet. En blanding med begge spejlbilleder kaldes for en racemisk blanding. At der kun dannes ét spejlbillede gør, at naturen ofte kun modtager det ene spejlbillede, eller at hvert spejlbillede har vidt forskellige funktioner. For eksempel hvis det er en ester, kan de have forskellige lugte. Kroppen modtager også kun ét spejlbillede. Optisk aktivitet. Når vi snakker om chirale stoffer, så er de optisk aktive. Det vil sige, at når lyset passerer igennem dem, så vil det give dem en vinkel. Dette kan undersøges ved denne simple forsøgsopstilling, hvor vi har en lyskilde nede til venstre, som sender lys igennem et polariseret glas, som ensretter lyset, som sendes ud af alle mulige retninger fra pærerne. Det første, det ensretter det i den lodrette dimension. Så har vi længere nede et andet polariseret glas, som ensretter det i den vandrette retning. Hvilket vil sige, at hvis vi bare sender lyset igennem nu, så vil der ikke komme noget ud på den anden side. Hvis vi sætter en opløsning af det chirale stof ind i midten, så vil det bøje eller vinkle lyset, som vi så vil kunne se på den anden side af det sidste polariserede glas. Vinklen for de chirale stoffer vil være ens både for den, der går mod højre og den, der går mod venstre. Dog vil der være et fortegnsskifte. Det vil sige, at hvis den ene isomer har en vinkel på 15 grader, så vil den anden have en på minus 15 grader. Dette kan regnes ved formlen, som ses oppe i venstre hjørne, hvor at L, det er længden af lysvejen målt i decimeter, C er koncentrationen af opløsningen, T er temperaturen, og D, det er simpelthen bølgelængden af det lys, der udsendes, og A eller alfa inde i klammen, det er proportionalitetsfaktoren.